Vinteren kommer, og er din bil klar til frostgrader, slud, sne og sjap? Ellers så skulle du tage sig med her. Der er nemlig nogle gode råd om, hvordan du kan køre smertefrit igennem vinteren. Vi er i dag taget ned til mekaniker Jens Brorsson på Fjordvej for at få en lille snak om, hvad kan vi gøre selv for at vinterklargøre vores biler. Vinteren står trods alt lige for døren. Ja, vi står her med Jens Brorsson. Jens, vi er jo ofte ude for en vinterdag med frost, at vi skal lukke vores bildør op. Så kan vi ikke få det, så dørlåsen frossen. Hvad har du et godt råd til, hvordan vi kan undgå det? Ja, man kan jo sådan forestille sig sådan rigtig vintermorgen, hvor bilen den ser ud som om den tager op i en dybfryser. Og der kommer man så med nøglen, og i det øjeblik, man skal have den ind i nøglehullet her, ja, så er det frossen. Fordi der er fugt og vand i. Og der, man kan eventuelt varme nøglen op med en lighter, og man kan puste i den og alt det der. Det skal man ikke gøre, hvis det er lave frostgrad, så kan man risikere at blive hængende der jo. Men man kan forebygge det på den måde, at man kan jo komme låsolie i, eller noget spray, VD40, fugtfortrængende en eller anden art. Hvis man gør det, så skulle et par gange om året, så skulle det være i orden. Ja. Men så kan vi også være heldige, Jens, at når vi så får låst op, så hænger døren fast i gummilisten. Ja, når man så endelig har fået drejet nøglen rundt, og så skal lukke døren op, så kan man ikke få den op. Nej. Fordi gummilist og dør er frossen sammen, også på grund af fugt. Man kan selvfølgelig bare tage ved, men det resultat af, at man trækker gummilister det hele med ud i her. Det kan man også forebygge ved at behandle gummilisten også et par gange om året med noget silikone. Jens, så er der en anden ting. Når vi så endelig kommer ind i bilen, jamen så dukker vinduerne ganske gevaldigt, så vi har svært ved, at inden der kommer varme på motoren og helt taget på varmeanlægget. Kan man også få noget, man kan spraye eller pusse vinduet indvendigt med, så vi undgår dukken? Man kan få noget antiduk-spray og antiduk-klod. Hvor meget det er bevendt, det er sådan lidt tvivlsomt. Men meget andet kan man ikke gøre ved det, indvendigt i hvert fald. Ja. Jens, så har vi frontruen. Den er som regel også gerne sat helt til med is, og det skraver vi selvfølgelig af. Det meste er det, men noget vil altid blive tilbage. Men det må være gevaldigt hårdt med sådan nogle gummilister eller gummiviskere. Det er der også, og hvis man har lidt halvdårlige visker på, så viser det sig jo også, når der kommer frost, så bliver det jo hængende fast, og så sidder resterne af viskerbladet på ruden af frosten fast. Så det drejer sig om at have nogle forholdsvis nye viskerblade på. Nye viskerblade er jo også silikonbehandlet, så de skyder vand. Ja. Okay. Man skal sørge for at have sprinklervæske på. Og det skal være frostsikret til mindst 20 grader. Det allervigtigste, det er, at der er frostvæske på motorblokken og på køleren. Det er jo ikke sporbevendt, at man kommer ind og får startbil, hvis motoren er frostsprung, så er det sket. Og det frostvæsken, den skal blandes 50-50, det vil sige halv vand, halv frostvæske, så skulle det passe. Jens, er det noget, at man kan gøre selv og hælde frostvæske på? Den skal vel ind i måles først, for der kan jo godt være lidt tilbage fra sidste år, vel ikke? Eller det kan ikke blive for gammel måske, det der er hældt på? Jo, altså frostvæsken kan godt blive for gammel. Det skal skiftes inden for 2-3 år, hvis der aldrig er ved at skifte før. Jamen, vi kan jo ikke selv gå hen og måle, hvor meget den er frostsikker til. Det skal vi på et værksted for. Det skal vi have på et værksted. Det kan man måle i løbet af et ganske kort øjeblik. Har lige sådan en speciel måler. Ja. Nu er vi nået så langt, at vi kom ind i vognen og får sat nøglen i tændingslåsen og drejer arm til start. Og mange gange så sker der det, at motoren tørner sådan en 4 omgange, og så er der ikke mere strøm på batteriet. Ved lav frostgrad, der kan batteriet jo miste halve sin kapacitet. Så der skal man så sørge for, at batteriet ikke er for gammelt. Og man skal sørge for, at batteripolerne er rene. Og man skal sørge for, at der er batterivæskestanden er i orden. Når man så siger, okay, nu det er i orden med batteriet, og motoren den tørner rundt, men den vil ikke starte. Der kan så være en hel del problemer der. Man skal sørge for, at
tændrørene er gode, og man skal sørge for, at tændingskablerne, de er meget vigtige, at de er i orden. Og de sådan tændingskabler, de er radiostøjdæmpet for nye af, og efterhånden de bliver ældre, så bliver modstanden større. Og i det øjeblik, da jeg får stor modstand i tændkablerne, da slår gnisten over i stel, og så kommer gnisten derfor ikke ned til tændrøret. Man skal også være sikker på, at der ikke revner i selve strømfordelerdækslet. Og man skal sørge for, at ledningen over til spolen også er i orden. Man kan gøre lidt ved det selv. Man kan sprøjte tændkablerne over med silikonspray. Og dem finder man nærmest på den nemmeste måde ved at gå ud for tændrørene. Det er de tykke kabler, der kommer fra tændrørene og går op til tændspolen, eller strømfordelerdækslet. Og derfra går der en ledning midt i dækslet videre over til tændspolen. Det er de ting, man skal sprøjte over med silikonspray. Fugtfortrængende silikonspray, så skulle man over det problem. Jens, må jeg godt lige stille dig et spørgsmål. Nu snakker du om batteri lige for et øjeblik siden, men de fleste nye batterier i dag, er de ikke vedligeholdelsesfri? Jo, mange af dem er. Det kan man ikke gøre noget ved. Hvis der ikke er propper i, kan du ikke se efter væskestanden. Nej. Så det kan du ikke gøre noget ved. Men altså, polerne skal være rent. Polerne skal være rent, det er meget vigtigt. Du, en anden ting, jeg tror mange er i tvivl om. Hvis vi nu er blevet helt tør for strøm sådan en morgen, når man står og skal enten på arbejde eller på andet, og naboen kommer og siger, jeg har et par startkabler, nu skal jeg hjælpe dig. Jamen, hvordan forbinder man startkabler fra den døde vogn over til en, der er noget liv i? Der må være nogle helt faste spilleregler for, hvordan gør man så, at man ikke kortslutter og ødelægger batteriet i den anden vogn? Ja, altså man skal jo sætte kablet på fra plus til plus og fra minus til minus. Men altså på helt ny vogn med der er computerstyret med indsprøjtning og tændinger, så nu skal man være meget forsigtig med det, hvis man ikke har specielle startkabler. Ja. Så det skal man være lidt forsigtig med. Når man så har fået startbilen og kommer ud og kører, så er det meget vigtigt, at dækken er i orden. Og om vinteren, der er allerbedst det at have vinterdæk med speciel lameldæk. Mange har efterhånden fire ekstra fælge, hvor de sætter vinterlameldæk på. Der er gummi af en anden beskaffenhed. Det er lidt blødere, og det har greb i is og sne under ved lave temperaturer. Hvis man kører på almindelige dæk, så skal man sørge for, at der er godt med mønster i mindst 3 mm. Og derefter, der kigger han i motorrummet og tjekker efter, om batteriet står fast og bremserørene er tæret. Og om der er for meget oliespil og benzinslanger er tæt. Derefter, der går vi lyset igennem, og han afprøver lysstyrken i forlygterne og også hvordan de står i højden. Derefter, der bliver den kørt frem på en bremseprøvestand, hvor de undersøger, hvor meget den bremser på forhjulene, og derefter på baghjulene, og til sidst håndbremsen. Og den må jo under ingen omstændighed overbremse på baghjulene. Derefter så bliver den kørt op på en lift, og der kan vi så gå over og se på den her. På liften, der bliver bærekuglerne undersøgt til forhjulene her, om der er slør i dem. Der bliver set efter, om manchetter til trækaksler er tætte, og bremseslangerne må der ikke være revner i, de må ikke være kæret. Bremserørene skal være fri for rust. Og der bliver set efter styretøj, styrekugler, og de tjekker det bærende efter, om der er rustangreb i, særligt her ved forholdsophængene. Så bliver udstødningsrøret tjekket efter, om det er tæt. En anden ting, de også undersøger, det er, om der er giftige gasser i udstødningen. En anden ting, det er fjeder, om der er brud på dem, eller de er knækket. Og selve fjerskålene her, må der heller ikke være tæring i. Så undersøger de forskellige ophæng, gummi, forbindelser. Nu har vi kørt forhjulene op på bremseprøvestanden, og nu prøver jeg at træde op på bremsen.
og den ser meget ens ud. Hvis man nu, hvis nu viserne står og svinger for meget, det viser, at skivebremsen er skiverne er skæve, eller tromlerne er skæve. Selve synet, det bliver afsluttet med, at bilassistenten han tager en prøvetur i bilen og afprøver kobling og styretøj og bremser og bilens køreegenskaber. Og når så kommer tilbage, så får man en synsrapport. Og der kan den enten være godkendt eller betinget godkendt eller ikke godkendt. Hvis den er betinget godkendt, så er der nogle små fejl, som man skal rette. Og så behøver man ikke komme tilbage for at vise bilen igen. Hvis den ikke er godkendt, så skal man så tilbage og vise bilen igen. Og det koster så 175 kroner ekstra. Ja, men vi har så været lidt igennem, som du måske selv kan klare. Og er du i tvivl om, din bil er vinterklar, så bør du nok køre til et autoriseret autoværksted. Vi siger tak for, vi må komme ned til dig, Jens. Og undskyld lejligheden. Du har travlt, kan vi se. Selv tak. Tak for i dag. Selv tak. Som man kunne se, så er det ikke meget, der skal investeres hverken af penge eller tid for at undgå store reparationsregninger og sure oplevelser.